dæk af fælge, og ja, det er sådan en dæk, og det er en fælge. Og vi sammen giver det et hjul. Og så er det meget vigtigt, at der er, godt med luft i, fordi for meget luft, det er heller ikke godt, at for lidt, det er slet ikke. Og meget dæk, tryk, det kan give slid på vind, og for lavt give slid på ydelsen. Og ved for højt dæktryk er det kun det midterste, der rører ved vejen, så derfor bremser den dårligt. Og ved for lavt dæktryk, der er der dårlig rullemodstand, så der bruger den mere benzin. Og det er også meget vigtigt, at der er det rigtige dæktryk i, og for affjering om at gøre. Og så er det vigtigt, at man får afbalanceret det ordentligt, så det ikke hopper og danser og slår i ret og sådan lidt. Ja, og så der er 4 hjul på en bil normalt, og så skal man huske at få det rigtige dæktryk i, som der står i bilen skal have. Og ja, det var det. Hvor lang tid tog det? Ja, det er så bredden af selve dækket, og det er højden af selve dækket, og så er det højden af fældet diameter. Og så står der sådan, hvor gammel dækket er, står herovre et sted. Ja, og så er det uden slange, og det er radial. Og så er det meget vigtigt med, at man har sommerdæk på om sommeren og vinter, når det er mudret eller sne. Og ja, så holder man så fast der. Det tror jeg, det var det.